Og lige nu her på DR1 sidder Tine Gøtje klar til at præsentere TV-avisen. Ny stor aftale om det danske forsvar faldt på plads i dag. Det er til gavn for forsvaret, men det er også til gavn for skatteyderne, og derfor er det en rigtig god aftale. Og den betyder blandt andet, at der bliver skåret ned på ledelsen. Det er officererne til gengæld ikke begejstrede for. Det er en politisk udhandling. Længere er den egentlig ikke. God aften. Det danske forsvar skal have en helt ny struktur med en slankere ledelse. Og her er det torsdagens 19 nyheder, som er klar. Aftenens vært, Divya Das. Det skal være slut med, at forældre kontakter deres børns folkeskolelærer efter klokken 17. Det kan nemlig blive resultatet i 72 af landets kommuner, når folkeskolereformen træder i kraft. Et problem, mener Danmarks Lærerforening, men i Thisted, der er en af de 72 kommuner, er der ikke mulighed for andet. Jamen, lærernes arbejdstid er jo blevet såkaldt normaliseret, og det vil sige, at når de går hjem fra skole, så er deres arbejdstid i princippet slut. Og så skal de jo ikke besvare opkald fra eventuelle bekymrede forældre. Når klokken ringer ind til det nye skoleår i august, vil det være slut for rigtig mange forældre at kontakte deres børns folkeskolelærer efter klokken 17. Nu er Deadline klar med nyheder og debat. Aftenens vært er Nynne Bjerre Christensen. I dag blev der indgået en ny forsvarsaftale. Forsvarskommandoen omstruktureres, og flere opgaver lægges ind under ministeriet. Dermed er der også en ny magtbalance mellem ministeren og forsvarschefen, men aftalen kritiseres for at hakke Forsvarskommandoen i småstykker med uklar magtfordeling til følge. Forsvarsminister Nicolai Wammen er i studiet. En lille del af Rådhuspladsen har på det seneste fået meget opmærksomhed for, hvad skal pladsen hedde. Et politisk flertal vil støtte det homoseksuelle miljø ved at kalde pladsen Regnbuepladsen. Men spørgsmålet er så, om det er homofobisk at kritisere den beslutning. Morten Kabel og Rasmus Jarlov er i Deadline i aften. Velkommen til. Men først til dagens nyheder. Ruslands præsident Putin truer i dag med at standse gasleverancer til både Ukraine og Europa. Ukrainske sikkerhedsstyrker gør klar til at rydde besatte regeringsbygninger i den østlige del af landet. Her i Donetsk gør man klar til kamp. Godmorgen, vi er i gang med nyhederne her kl. 7 onsdag den 9. april. En stor del af os ved ikke, at Danmark står over for et af de største forsvarsindkøb nogensinde, nemlig indkøbet af nye kampfly. Og det er et demokratisk problem, mener man i SF og hos Enhedslisten.